sammen og velkommen til min video i dag. Jeg blev en lille smule større end jeg har været, men i dag skal vi lave ski. Så lad os bare komme i gang. Først så tager vi noget lim, og det skal bare være en lille sne, for jeg har ikke taget putter på det. Jeg blev 8 år sidste gang, tror jeg var 4 år, men jeg ved faktisk ikke, hvor mange år jeg var der, men nu er jeg blevet meget større. Og jeg ved stadig ikke, om I kan se mig. Sådan. Skal vi ikke bare lige få den blå? Så tager vi også lige lidt af de blå i. Sådan, vi skal ikke have så meget blå i. Den skal ikke være blå. Så skal vi bare have noget ATV, der gør det elmersvigt. Det er faktisk pænt meget på der godt hele i. Jeg ved ikke, om jeg har taget for meget, eller om jeg har taget for lidt. Jeg har taget perfekt. Håber jeg i hvert fald. Det ser ud som lidt lys nu. Jeg tror, at jeg har taget lidt for meget her i, fordi den er sådan helt... Okay, det er okay. Skal vi ikke tage lidt mere? Måske er det blå. Tænker jeg bare. Jeg ved det. Jeg vil gerne have den blå. Der skal stadig ikke være for meget, men det skal bare være blå. Sådan lidt ligesom lige så blå. Måske kan jeg tage lidt sæbe. Jeg tror i hvert fald, nu er jeg i hvert fald kommet tilbage. Jeg ved godt, min far klipper. Ja, lige meget. Jeg tager bare 3. Fordi så bliver den nemlig enten ikke lister, eller så bliver den. Nu dufter det af håndsæbe. Det var bare fordi, jeg ikke gør nok. Tror jeg bare. Nej, det der må jeg lige rydde op efter. Det er bare sæbe. Jeg er lige nødt til at vaske mine fingre. Ej, det gør jeg ikke. Ja, så skal vi bare lige lidt. Så er det nok, jeg godt glemme det, hvordan det kender. Nå, forresten. Hvor mange år af? Og hvis I ikke kan huske min navn, så er jeg faktisk med Lisa. Og jeg elsker at være her på YouTube. Det der danser, jeg har lagt op på shorts, dem skal jeg også lige hoppe ned og kigge og give et like. Og så hop lige ned og tryk på like. Og så det kunne være, at jeg vil være rigtig glad, hvis jeg gjorde det faktisk. Jeg elsker at være her på YouTube. Jeg ser mange af de der engelske YouTubere, som hedder Ben, Brent, Lexi og jeg ser også nogle af jeres videoer faktisk. Hvis jeg har lagt dem op, så tjekker jeg ind og ser, nej, lige det og lige det. Min far lige hjælper mig en lille smule i gang. Så
Men den kommer altså ikke op på YouTube. Det var så en orange Halloween-slik. Jeg har også smidt den ud nu, fordi det sagde min mor, jeg skulle efter, når jeg var færdig med at lege med den. Så nu laver jeg bare en ny slik, og så når jeg ikke gider at lege med den mere, så smider jeg også bare den ud. Og den blev også rigtig til sidst sådan lidt. Hvorfor er den her så? Så vi kan se, hænger det på bordet, Jeg tror så godt, jeg kan lege med den her på bordet nu. Mine fingre må blive klistret så meget, som den vil. Og vi har efterårsferie i dag, og i dag er det søndag. Jeg har bare hørt, at man skal tage sådan noget sæbe eller body lotion eller noget helt normalt shampoo. Man kan også godt tage håndsæbe. Jeg ved ikke lige, kan I overhovedet se den her? Kan I overhovedet se mig? Nå, men I kan godt se rigtig meget forskel på mig. Det er vel lige nu, når jeg er kæmpe stor. Og jeg ved ikke, jeg er faktisk 8 år gammel. Hvis jeg i hvert fald ikke tror på, hvad jeg siger, så er jeg 8 år gammel. Jeg ved ikke lige, har jeg taget for meget liv og lidt på lidt ellers. Og forresten, jeg købte dem her i Bent, det var vores lærdag, og det var i sommer, det var vores lærdag. Og der skal vi sige ja til os i 24 timer, og det var sindssygt. Til klokken bare, vi sagde bare til klokken 12, så var det nok, og vi så til klokken 12. Og se det første gang. Oh my god. Hvorfor er det så klistret? Oh my god. Men det er sådan rigtig Det er ligesom en blæksprut, som der bare hænger fast på bordet. Måske være. Jeg ved ikke, hvordan en blæksprut føles. Nu prøver jeg bare at lege med det lidt, men det er sådan ikke hjælper noget. Nu føler jeg bare, at jeg har lige noget af mine fingre, så... Jeg kan spille Roblox. Det har jeg nemlig også. Det har nemlig også. Min lillebror er lige på besøg her. Jeg kan ikke få det af mine fingre. Jeg har også et minigame med det. Eller det er ligesom et spilleløb, der bare hænger på min. Er det godt? Kom, skal jeg spille her? Ja, det er godt. Jeg kan ikke få det af nu. Så må jeg jo bare lege med det sådan her. Ej, okay. Jeg er bange for, det er bare kun et liv, som der bare ser okay, jeg vil lige. Forresten, abonner lige til den her kanal og giv lige et like. Så vil jeg bare sige tak, fordi I så med i den her video med den her mærkelige smag.